tror du kan gætte din skærmtid? Jeg tror, jeg kan komme tæt på. Ja, til en vis grad. Ja. Nej, den er sikkert højere, end jeg også tror. Jeg tror, den er 1 time og 20 minutter. 3 timer om dagen. Pænt sagt 5-ish timer. Det tror jeg også er min. Ja. 2-3 timer. 30 minutter, en time. Ja. Hvis du giver det bud. 5 timer måske. Må vi se? Ja. Screen time. Den ligger cirka på omkring 3 timer. 4 timer og 25 minutter, så jeg gættede faktisk højere. Det er rigtigt. Ja. Flot. 3 timer og 48 minutter. Ja. Du har regnet 5. Ja. 59. Du har den i på den en her time, 59 minutter. Ja. Hvad synes du om det? uge. Det er okay, synes jeg. Altså, prøv at bruge min telefon mindre. Jeg synes, det er usædvanligt flot, faktisk. Jeg tror ikke, jeg har mødt nogen, der har en 59 minutter. Jeg kan meget godt lide musik. Ej, det var ikke en time, det var 3 timer. Jeg prøver kun at bruge den på ting, der ligesom er nogenlunde nødvendige. Så bruger jeg lidt tid på Reddit og på DR og Spotify og sådan nogle ting. Jeg var YouTube, Sudoku. Altså, jeg tænker, det er TikTok. Ja. Kunne jeg forestille mig? tiden. Ja, det tror jeg godt, jeg kunne forestille mig. Ja, Det var TikTok. det var en TikTok. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg tror faktisk ikke rigtig, jeg ved, om det er meget eller ikke så meget. Nej. Jeg føler jo, det er meget. Det tager jo sikkert lige så lang tid at tage fra Skagen til den tyske grænse hver dag, som du bruger på din telefon. Ja, det er ret vildt, for det var nok en køretur, jeg ikke gad tage hver dag.